Velkommen til det her spil. Det er sådan noget klik eller klik og så noget mere speed eller sådan noget. Lad os lige prøve at spille det. Når vi fik lige en gave, og så skal vi bare klikke for at få noget speed, så at vi kan løbe op ad de her. Og få et win. Så. Og jeg klikker. Så. Kan vi godt lige få et win? Vi kan også få et spin. Et win og et spin. 10 wins fik vi. Der løber jeg ikke op. Det tør jeg ikke. Hvordan overlevede han det der? Så. Seriøst? Are you seriously? Kan jeg købe nogle pets? Køb de her. Køb nogle flere. Så. Nu håber jeg da, at mine pets de er ret gode. Hvor tager man pets på hende? Ja, pets. Man kan have 4 på. For 5. 5 per klik. Klik. Et win. Skal man have 25 wins for at gå derind i VIP? Eller der får man 25 wins. No jump. Skal der med speed? Kom, nu kan jeg godt klare det. Men kom nu. Kan jeg godt klare den her. Næsten 500. Klik. Completed. Nu er jeg selvfølgelig bare langsom. Koster det her penge? Yes. Det var ikke langt jeg kunne komme. Men to the moon. Så, nu er jeg i
Ja, der er vist ways nu. Klik, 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 klik. Jeg har vist et langsomste. Woohoo! Så jeg er nok på 4. pladsen. Jeg har fået hurtigt, det er jeg da i hvert fald ikke. Kan man også sweep? Yes. 10 wins. Fik jeg ud af det. Nok en ting. Ej. Det kan den ikke være bekendt. Formen er klar de forskellige ting. Jeg løber lige herind og ser. Et win. Får man her. Og her der får man vist også et win, og her får man også et win. Så kan jeg se det. Jeg løber helt her. Også et win her. Så. 250 i speed. Så jeg løber op indtil at jeg dør. Det gør jeg nu. Det er lige den her. Den er vist ret easy. Easy peasy. Så. Og så også en 9 Robux. 9 Robux. 9 Robux. Nu kan jeg da i hvert fald også købe et pet. And where? Så går vi ind i pets. Equipper det hele. Og shoot. Jeg har i hvert fald også autoklikker på. Og hvorfor går jeg hen ikke herhen? Nå, det er så det, at man kan. Wow, jeg er død. Ja, man skal nok bare vente. Det kan godt være, at det er det, der er trækket. Går nok hurtigt. Så. Fik jeg da 2 wins. Wins.
spinner vi det. Men hvis at I egentlig også godt gider lige at så se en video med det her, så lige like og så subscribe. Og ja, jeg synes at det var alt for den her video. Så kan vi simpelthen lige rebirth nu. Eller vi kan nok lige købe nogle gode pets. Så en epic. Og så slutter jeg simpelthen videoen her for i dag. Hej, like og subscribe.